Se on Netflix. Ja. Jo, skal vi kigge i kameraet og sige, kom ind og så Jack the Ripper. Det er sådan en pejting. Hey, det bliver mig. Det her, sådan, er det på billetblumen? Ja. Ja. Bestil billetter på billetter. Oh, wow. Stativ, stakit, kæm. Ja. Sådan, nu er klar. Bestil billetter på billetblumen. Til Jack the Ripper. Er det det? Beverly Hills. Okay, og bruger vi arme? Hvad for en, jeg bruger den her? Venstre? Okay, det klar. Hvorfor vender du den anden vej? Hvorfor? Det giver mere mening, hvis vi vender den anden vej, så. Nej, det gør det ikke. Det gør den her vej. Okay, så det er, hvis vi lytter til Jack the Ripper. Okay, klar. Hvis vi lytter til Jack the Ripper.